Ja, i billedet har vi Henning Borch, der i 1960'erne og 1970'erne var en af de førende badmintonspillere, ikke blot på nationalt, men også på internationalt plan. Han spillede i 1964 finale i herresingen mod en anden dansker, Knud Aage Nielsen, i All England-turneringen, der var datidens uofficielle verdensmesterskab. Han tabte, men tog nogle år senere gruelig hævn ved et 3 år i træk i 1967, 1968 og 1969 at vinde herredoblen i All England sammen med makkeren Alan Copps. Han var også deltager i hele 5 Thomas Cup-turneringer mellem 1960 og 1973. På den hjemlige front blev det blandt andet til DM i herresingen i 1963 og 3 DM-titler i herredobbel i 1967, 68 og 69. Efter karrieren på eliteplan var Henning Borch i en 20-årig periode fra 77 til 98 ansat i Dansk Badmintonforbund, nu Badminton Danmark. Men Henning, hvordan startede det hele? Hvordan kom du overhovedet til at spille badminton? Jeg boede i en karré, hvor i der var der været omkring 20 opgange, og inde i den, der lå der en badmintonhal, som var bygget omkring, hvor jeg bliver født. Og som 9,5-årig, så begyndte jeg at spille badminton inde i den hal. Samtidig med, at vi legede ude i gården, så var jeg også inde og spille badminton. Og hvem legede du med der? Jamen, jeg legede med blandt andet Henning Jørgensen, og ja, og senere kom der jo Jørgen Mortensen og Svend Pri, som også boede i den gård, og sammen med Kirsten Thorndal, der er 10 år ældre end mig. Okay. Og I fik smag for badminton, fordi hallen lå inde i gården? Ja, det må man sige. Det var udviklingen af det. Og vi kan jo godt røbe, at den hed ABC. Den hed Amager Badminton Klub. Ja, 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 det er godt. Og hvordan nåede du så op på det niveau, det elite-niveau, som du jo nåede senere? Hvordan trænede du? Ja, jeg trænede stort set kun med badminton-catcheren, men jeg har også løbetrænet og trænet lidt fysisk, så jeg var i en meget god fysisk form. Og særligt når vi skulle til Thomas Cup de år, der trænede vi et trekvart år, hvor vi var ude på atletikbanen, blandt andet med en atletiktræner, som jeg ikke kan huske, hvad hed. Okay. Og der kom man så i bedre form. Så det var konditionstræning? Ja, det var det, ja. Men det var ikke, altså I havde vel også trænere dengang? Eller hvad? Det er ikke meget, der var træner, men der var jo en inspektør i Amager Badminton Klub, der hed Christian W. Petersen. Ja. Og der har jeg jo forstået, at der er mange meninger om ham. Jeg synes, han var god. Han var god til at vise mig, hvordan jeg skulle gøre. Okay, så ja. Hold rigtig på kæse. Ja, og alle de ting, ja. Da du så var ung, var der så nogen specielt, der inspirerede dig, nogle spillere? Havde du nogle forbilleder? Ja, hvis jeg skulle nævne et forbillede, så skulle det være Finn Kårø. Men jeg spillede jo meget med Knud Aage Nielsen, som var kommet ind fra Nykøbing Falster Badminton Klub, fordi han kom i lære som slagter. Og han og jeg var meget gode til at træne sammen. Ja. Så det har hjulpet os begge to, det er der ingen tvivl om. Hvad synes du selv, da du var på toppen? Hvad var din stærke side, din stærkeste side? Ja, altså, jeg har både spillet single og dobbelt. Det gør man jo så ikke i dag. Ja, det, jeg synes jo, jeg var god til at lave nogle slag. Både et skrådrop og den ene vej og den anden vej. Og et angrebsklir, som jeg vandt mange point på i virkeligheden. Så det tror jeg var det, og så var jeg god i defensiv, fordi jeg også var en dobbeltspiller, hvor jeg også igen var oppe ved nettet, både på ved nettet og ved halvdistance i virkeligheden. Ja. Jeg husker dig som en meget bevægelig spiller. Ja, jeg fik ordet, at jeg var hurtig. Ja. Men for eksempel var jeg ikke hurtig på en 100 meter, der havde jeg en kammerat, der kom mindst 5-6-8 meter hurtigere end mig på en 100 meter. Ja.
Men det er jo også noget andet. Ja, det er noget andet. Andet. Ja. Du spillede jo nogle fantastiske kampe med Allan Kops i Herdon. Hvordan kom det her samarbejde i gang? Ja, det var sådan, at vi i løbet af tidligere sæsoner, der havde vi jo trænet, og der havde man sat Allan og jeg sammen til at spille mod Kårø og Hammergård, og det gik faktisk fint. Og så var det, at jeg spillede med Jørgen Mortensen, som jeg også har været dansk mester med, og så spurgte jeg Allan, om han ville spille med mig, og det var så derfor, det kom i gang på den måde. Ja. Var det på et tidspunkt, hvor Allan havde trappet lidt ned på singekarrieren? Nej, fordi han vandt jo både herresingen og herredobbelt i 1967. Og så tror jeg, det gik nedenom og hjem, fordi der, i 67 har Allan været 30, så der gik det lidt dårligere i senere hen. Men I havde et godt markerskab? Ja, vi havde et udmærket markerskab, ja. Hvad tror du, der skyldes det, at I spillede så godt sammen? Ja, det var nok mig, der dirigerede nettet, og det tror jeg var god til, og mine opsamlinger var gode. Jeg kan jo så høre i fjernsynet, at den lave baghånd, den bliver sådan lidt droppet. Den var ikke brugbar. Den har jeg i virkeligheden brugt til at smashe op meget hurtigt. De kom meget hurtigt tilbage med min baghånd der. Ja. Hvor jeg brugte den lave baghånd. Den lave, ja. Ja. Hvor de andre bruger håndledet, måske. Ja. Hvad synes du, når du kigger tilbage i dag, hvad var højdepunktet i din karriere? Jamen, det var nok det der at vinde over England, og så blev det 1, 2 og 3 gange. Ja. Jeg har en pokal, hvor der står, vi har vundet 3 gange i træk, og dem er der ikke mange af. Der har Finn Kårø her, og Jørgen Hammergaard og Allan Kops. Og Kirsten Thorndal og et par stykker mere har også vundet nogle. Det er ikke mange. I dag tror jeg ikke, det findes mere, at de kan vinde til ejendom. Nej, det tror jeg ikke, de gør. Er der så noget i dag, som du siger, det har jeg egentlig fortrudt, at jeg ikke gjorde i min karriere? Eller synes du, at du egentlig udnyttede det, du kunne? Jeg tror, jeg udnyttede det, jeg kunne. Det var jo også det her, at når man først var kommet op i toppen og spillet på landsholdet, så var det nemmere at forblive deroppe. Og så var det, så i modsætning til i dag, hvor de kan træne 1-2 gange om dagen, så gik jeg på arbejde i 28 timer hver dag, ikke? Og skulle træne om aftenen. Ikke? Så der var jo stor forskel, kan man sige. Og det kunne jeg ikke have gjort anderledes, tror jeg. Nej. Var der noget forbundstræning dengang? Der var noget forbundstræning i de sidste af mine år, hvor vi spillede fællestræning, når vi skulle til Thomas Cup den sæson der. Ja. Så der fik vi også trænet lidt ekstra. Og hvor? Det var i en klub? Det var en. Det kunne være i Skovshoved, det kunne være i Gentofte. Ja. Så, var der nogen landstræner dengang? Ja, den første landstræner, der kom, det var Hans Henrik Svendsen. Og hvad årstal det var, det har jeg ikke helt styr på, men jeg tror, det har været i slutningen, hvis det ikke har været efter min. Jeg tror faktisk, det var i midten af 70'erne, jeg tror det efter min tid. Ja, okay, så det var ikke, når I trænede, så hjalp I hinanden, om jeg så må sige. Ja, hvis, ja, ja. Og spillede. Ja, og spillede, ja, ja. Det gjorde vi. Så det var, I spillede jer i form. Ja. Jeg synes jo også, det er helt for meget, når man i dag i fjernsynet ser, de sidder og råber ind til det. Det hører i mine øjne slet ikke hjemme. Men det er nok, fordi jeg er gammeldags. Ja, men det er jo også noget med, altså, det er man jo også lidt inde på, nogen, altså kommentatorerne er inde på, at de skal lære, spillere skal også lære at klare sig selv. Ja, selvfølgelig skal de, og i virkeligheden har man jo lært det hele fra grunden af derhjemme. Det bør man i virkeligheden. Ja. Så er det jo kun nogle små detaljer, man skal have at vide, og det kan de få at vide imellem sættene, eller midt af sætten, og så mellem sættene, ikke? Ja. Så ja, det har taget overdrevet. Men det er jo fordi, alle landene vil jo gerne have det, de kan bruges meget mere. Ja. Så det tror jeg ikke, man laver om. Det kommer ikke til. Nej. Og så kan man jo stille sig det spørgsmål, hvorfor søren kan vi blive ved i Danmark og producere spillere i næsten alle kategorier? Det tror jeg har noget i top, at gøre. Altså helt i top. Det tror jeg har noget at gøre med, at vi har gode badmintonhaller, dem har vi mange af, hele landet,
foruden at vi har de der fælles, hvor man også spiller håndbold og basketball og hvad det ellers er, som også bruges til badminton, så vi har jo nogle gode spillemuligheder, kan man sige. Ja, men kan det alene gøre det, tror du? Eller? Nej, så er det jo talenterne skyder op af sig selv, kan man sige. Ikke? Og så i dag har de jo noget fælles træning, ikke? Hvor de træner faktisk fra kl. 10 om morgenen, eller hvor tid det er. Og så også om aftenen måske, ikke? Så de har jo meget bedre muligheder, end vi andre havde i gamle dage. Ja, og der er vel også kommet bedre trænere måske, end ja, det kunne man tiden, sige. Ikke? Jo, altså, jo. Det her der indtryk af, at der er en høj standard i... Jamen, det er der da nok. Ja, det er det, ja. Selv når jeg sidder og ser det i fjernsyn, så synes jeg, hvorfor har de ikke lært dem det? Ja, det er rigtigt. Hvem vil du sige gennem alle tider, historisk set, er den mest betydningsfulde badmintonspiller, du har mødt, eller betragter som den bedste? Jamen altså, som jeg har mødt, det er jo, det, der er jeg slet ikke i tvivl om, at Finn Kårø var et talent, ud over det sædvanlige, helt ekstremt. Og jeg havde for øvrigt en lærerkammerat, som sagde til mig, han gik på skole med ham og sagde, de ville ikke spille håndbold med ham, hvis ikke han skød med venstre hånd i stedet for højre, som han spillede med. Så, men han var unik, det er der ingen tvivl om. Ja. Altså han kunne alle aspekter han kunne det hele, i spillet. Ja. Ja. Men han trænede vist ikke så meget? Han trænede, han kom meget nemt til det. Alt for nemt, kan man sige. Og sådan er verden jo forskellig, ikke? Hvis man tager sådan en som Erlend Kopp, så går han jo træner 7 gange om ugen, måske endda 2 gange om dagen et par dage, og det er så forskellen på folk i virkeligheden. Ja, det er hvad de selv vælger. Ja, det er det. Ja, men det er, hvis man kommer nemt til det, så tror jeg også, man gør det nemt, ikke? Ja. Men hvis der havde været penge i det dengang, så kunne det være spændende at se, hvad han så havde gjort. Var han meget virkelig suveræn? Altså, han var suveræn, han vandt 15 år Englands mesterskaber, og han var også 8 gange i finalen i Aarhus England. Og jeg mener, at han tabte jo kun dem, fordi han havde spillet så mange kampe indtil til slutkamp. Så det kunne have bedt endnu mere. Ja, han var i 3 finaler 2 gange, hvor han tabte med alle 3 begge gange. Hold da op. Ja, han var en stor spiller. Ja. Da du så stoppede som elitespiller, så valgte du at give lidt tilbage til sporten, fordi du var jo faktisk ansat i Dansk Badmintonforbund i en lang årrække. Ja, jeg var ansat i 20 år, ja. Og jeg er udlært værktøjsmager, som jeg havde arbejdet lidt som, og jeg har været også en supplerende uddannelse som maskintekniker et år på dagskole, ja. Så jeg havde arbejdet. Og der skete der nogle gange noget, så lukkede firmaerne, og så skulle jeg pludselig have en mand ude i badmintonforbundet, og så søgte jeg den. I var jo ikke så mange dengang, vel? Vi var der var 2 personer, og jeg blev sådan 3. Så I skulle lave lidt af hver? Simpelthen. I skulle lave lidt af hver. Ja, jeg har lavet en masse forskelligt, ikke? Til supplement til alle udvalgene. Ikke? Om det så var holdturneringsudvalget, eller spiludvalget, eller det var veteranudvalget, eller arrangementsudvalget, eller ungdomsspiludvalget. Okay. Og så har jeg snakket en del i telefon med folk om alle de spørgsmål, de havde. Og der var vel også noget med når man havde turneringer, altså Danmarksmesterskaber og så videre. Der var en masse praktiske ting, der skulle laves. Ja, det var der. Det var der, ja. Og der var I jo heller ikke så mange om det dengang. Nej, men der var så nogen, der hjalp, ikke? For ellers så kunne det ikke lade sig gøre, tror jeg. Nej. Så ja, det var der. Ja. Og kan du nævne nogle af de ting, udover hvad du har nævnt, hvad du lavede i de år derinde? Ja, jeg kan nævne, nu kan jeg ikke engang huske, hvad jeg har nævnt, jeg lavede også nogle statistiske resultater for at supplere op til dem, der fik fortjenstegn. Altså de bedste spillere skulle man have så mange point. Og for at vinde en turnering i Aalborg eller Aarhus, så fik man et kvart point, og dem skulle man have 30 af. Så fik man 1 point for en landskamp, og dengang spillede man jo ikke så mange landskampe. Jeg tror, vi spillede højst 3.
i gennemsnit om året. Så det skulle du holde styr på? Det holdt jeg styr på, ja. Og så var der noget uddannelse også? Og så var jeg uddannelse, var jeg med uddannelsesudvalg, blandt andet til Nyborg-kurset, der var en hel uge, okay. hvor jeg hjalp som instruktør og mange andre ting på selve systemet der. Ja. Så det har været nogle gode år også? Det var altid job med forskellige ting. Ja. Men du må så også have set, hvordan det voksede. Ja, det er jo vokset. Ja, fordi jeg ved ikke, hvor mange det er i dag. Jeg tror, det er mindst 15 personer, men jeg ved det ikke. Og der er der sket en masse udvikling. Der er det mere de ansatte, der laver det, end udvalgene, tror jeg nok. Ikke? Ja, ja, ja. Ja. Der er sket noget. Ja, det er der. Ja. Meget naturligt, kan det man sige. Jo, det er naturligt. Ja. Jamen, tak skal du have. Ja, selv tak. Ja. For samtalen. Ja, selv tak. Ja.